Hvordan jeg tror, livet ser ud efter døden? Det er et godt spørgsmål. Jeg kan godt lide tanken om reinkarnation. At det er, at man simpelthen bliver genfødt derefter og får et liv, alt efter hvordan man levede det tidligere liv. Udover det, så tror jeg egentlig realistisk set, at vi bare dør. Det vi kalder sjælen, jamen det forsvinder, og vores krop går til og jamen, bliver til jord, ligesom vi egentlig kommer fra, kan man sige. Så jeg kunne da forestille mig, at hvis man har været ordentlig, så lander man et eller andet sted, der er behageligt. Det er mit bud. Reinkarnationen har jo en masse muligheder, alt efter hvad man bliver reinkarneret som. Vi har en kat derhjemme, og en af mine tanker det er, at hvis jeg nogensinde skulle reinkarneres, så vil jeg gerne reinkarneres som den. Fordi intet ser ud til at være et mere behageligt liv. Mad er libesum, søvn cirka 18 timer, og adgang til haven, når man har lyst. Så begge dele er et eller andet sted åbent. Der er ikke noget liv efter døden, til min mening. Man dør bare? Ja. Ja. Okay. Og man i graven, sker der ikke mere. Sådan ser jeg på det. Jeg har ikke nogen helt fast tro og overbevisning om, hvordan livet ser ud efter døden. Jeg synes, det vigtige er livet her, mens vi lever. Og jeg kan godt leve med den uvidshed, at vi ikke ved, hvad der sker.